godt tænke sådan, ej, er den mon så god, og hvad hvis de alle sammen hader dem? Og kæft, det gennemfører. Uhyggeligt gennemfører. Hej, og velkommen til en ny vlog. I dag er det sådan lidt bogklubs-vlog, fordi jeg har jo startet lidt forfra i min virtuelle bogklub, fordi jeg godt kunne tænke mig sådan at få sådan lidt mere fællesskabsfølelse. Jeg følte, der var mange, der havde meldt sig ind i bogklubben, uden egentlig rigtigt at læse med. Så jeg valgte at starte forfra. Og her i maj skal vi i gang med den allerførste fælleslæsning i den nye bogklub. Og det er Min Mørke Vanessa af Kate Elizabeth Russell, som er en genlæsning fra min side. Det er jo alle bøgerne i bogklubben. Det er jo egentlig bøger, som jeg gerne vil genlæse, og bøger, jeg gerne vil have nogle flere læsere og kunne tale med folk om dem. Min Mørke Vanessa, det er en roman om en pige, der har en affære med sin underviser. Og så 15 år senere, eller sådan noget, der kommer der pludselig nogle sager frem med nogle kvinder, tidligere studerende, der melder ham for seksuelle overgreb. Og hun er altid set tilbage på det her forhold til underviseren som sin livs store kærlighed. Og det der med at sådan indse, at der har måske har været nogle seksuelle overgreb, at det er sådan meget den proces, vi følger, hvordan hun sådan skal se anderledes på sin fortid, på det forhold, hun har haft med ham her. Jeg husker den som virkelig fascinerende og gribende læsning. Jeg læste den faktisk med min real life bogklub i tidernes morgen for et par år siden, og vi kunne alle sammen virkelig godt lide den. Og jeg kan huske, der var en, der var så påvirket af den. Hun havde siddet og læst den, og så har hun været ude og gå tur med sin mor, og hun sådan kunne næsten ikke koncentrere sig om samtalen med sin mor, fordi hun var så meget i den her bogs univers. Og jeg husker det også som en bog, der sådan virkelig påvirkede mig meget, fordi de ting, der sker i den, altså grooming, overgreb, offerudskamning, det er så klamt. Men det er også virkelig en god bog. Så jeg er meget spændt på at så genlæse den, og også en lille smule nervøs. Og det er også fordi, det er en lille smule nervepirrende, det her med at skulle anbefale bøger, som andre skulle læse. Jeg kan godt tænke sådan, ej, er den mon så god, og hvad hvis de alle sammen hader dem? Og det kan også meget påvirke mig, når jeg genlæser bøger, når jeg sådan sidder sådan og tænker, åh, var det her lidt kedeligt, eller var vores hovedperson lidt irriterende der? Og jeg sådan føler meget, at man sådan, tager sådan et ansvar for, hvordan bogen er. Og når der er så mange, der læser den, fordi jeg siger det, ikke? Så er det sådan, det er sådan det er et ansvar, der godt kan føles som et vist pres en gang imellem. Men jeg elsker det jo også. Og mit rationelle hjerte siger jo, selvfølgelig, at alle vil ikke kunne lide alle de bøger, jeg anbefaler. Men stadigvæk, det er sådan, der er bare sådan et pres, der er på. Men jeg elsker det også. Jeg elsker virkelig at anbefale bøger til folk. Så jeg vil gå i gang med at genlæse den. Jeg vil nappe den på lydbog den her gang. Den er inde på Mofibo. Og så vil jeg egentlig tage lidt med i processen, når jeg læser denne her bog, eller lytter til lydbogen. Det er nok ikke sådan den mest spændende, actionfyldte vlog. Der sker ikke så mange spændende ting. Jeg er lige kommet hjem fra ferie. Vi var på Mallorca på familieferie, kom hjem i går, og så har jeg taget en fridag i dag, bare sådan for mig selv. Og jeg skal ikke noget særligt. Jeg skal ikke ud eller opleve noget overhovedet. Jeg skal egentlig bare sidde herhjemme og lytte til den her bog. Og så har jeg en masse opgaver herhjemme. Nogle gange føler jeg det, som man har to jobs, når man laver sådan noget litteraturformidling ved siden af. Så jeg har en del sådan opgaver ved det ved siden af. Altså, jeg har et nyhedsbrev, jeg gerne vil have sendt ud i dag. Og så er det også i dag, at sådan fælleslæsningen starter i bogklubben. Og den gamle bogklub, den lukker jo egentlig også officielt. Så der er sådan lige nogle administrative ting, jeg lige sådan skal ind og bruge lidt tid på. Så jeg kommer også til at sidde og bare sådan arbejde foran computeren, og hvis det går helt vildt for os, så vil jeg måske dyrke noget yoga. Men nu vil jeg simpelthen bare gå i gang med at lytte til den her lydbog, og krydse svinger for, at den stadig er god, og at folk derude ikke hader mig for at anbefale den. Og så vil jeg slække lidt. Og jeg har også en kop kaffe, fordi det er stadigvæk ret tidligt på dagen. Jeg håber, I vil nyde at følge med.
Jeg har nu været inde og fået lavet alle de ting, jeg skulle med nyhedsbrev og med næste måneds fælleslæsning. Og så har jeg fået dykket med yoga, det var vildt dejligt. Og så har jeg så fået lyttet en del til min mørke Vanessa. Jeg kan godt lide sådan, selvom at jeg lytter til den. Hvis jeg så har et fysisk eksemplar, kan jeg godt lide sådan, at sidde lidt holde øje med, hvor langt jeg er nået. Og jeg er nødt til, hvad der svarer til side 64. Og jeg synes heldigvis, den er rigtig, rigtig god stadigvæk. Jeg kom i tanker om, hvor godt den faktisk er skrevet. Når man er i et rum med Vanessa, så kan man kan se det virkelig godt for sig, og man kan dufte det og mærke det. Der er sådan nogle virkelig fine detaljer, synes jeg, som hun skriver rigtig godt. Og så er der også nogle i bogklubben, der har gået i gang med den. Og så er der et par stykker, som skal i gang, men som ikke er gået i gang endnu. Og jeg er simpelthen så spændt på, hvad folk de kommer til at synes om den. Jeg tror snart, jeg skal til at have noget frokost og måske sidde og se nogle YouTube-videoer. Der er nogle af mine yndlings-YouTubere, der har lagt nogle videoer op, mens jeg har været på ferie. Så dem vil jeg rigtig gerne se. Beklager min vaskemaskine, den larmer lidt meget lige nu. Jeg håber ikke, det forstyrrer lyden for meget. Det gør det sikkert. Jeg kan mærke det i gulvet. Jeg rapper det lige lidt hurtigt op. Og bag for det, så vil jeg rigtig gerne skyde en video om de bøger, jeg læste i april. Lave lidt wrap-up, som så kan blive postet om en uges tid, når den er blevet redigeret. Ja. Og så tænker jeg at lytte lidt videre i min mørke Vanessa, indtil det er blevet tid til, at jeg skal ned og hente min datter. Min mørke Vanessa i weekenden. Jeg har lyttet til, hvad der svarer til 156 sider. Det er rigtig godt at genbesøge bogen. Jeg synes, den er simpelthen så interessant. Jeg havde egentlig glemt, hvor ubehagelig den var at læse. Altså, hvordan man også lidt som læser selv falder for den her grooming. Altså, de ting, han siger til hende, at man kan godt forstå, at hun falder for ham. Samtidig så kan jeg også godt lide det her med, at man skifter mellem at følge nutids Vanessa og den unge Vanessa. Og det er ret interessant læsning, fordi vores nutids Vanessa, altså hun er så frustrerende. Man er, altså jeg er virkelig irriteret på hende og har lyst til at ruske i hende, fordi hun bare er så selvdestruktiv og så gået i stå og så hænger fast i et gammelt liv. Hun klamrer sig til det. Et liv, der er intet. Og det er meget frustrerende læsning. Og så samtidig så slår man sig over til at læse om de her oplevelser, hun havde som ung. Altså de her år, der har været med til at skabe hende. Altså hvor meget et offer hun egentlig er. På trods af, at hun ikke selv opfatter det sådan overhovedet. Og der var egentlig bogklubben, der bare skrev det meget fint. Jeg kan lige prøve at læse op. Hun har startet med at skrive, at hun havde svært ved at finde sympati på personerne. Og hun skriver så, okay, jeg har fået sympati med unge Vanessa, og synes bogen gør et fremragende job med at vise præcis, hvad problemet er med forhold i relationer med ulige magtforhold, på trods af samtykke. Og det er rigtigt, fordi det er faktisk noget, han gør utrolig meget. Han laver utrolig meget samtykke. Spørg hende meget, er det her okay, er det her okay, er det her okay? Ligesom for at gøre rent bord, for at få hende til at føle, at der ikke sker noget overgreb, men han er hendes underviser, hun er mindreårig. Det er et overgreb, og jeg synes, det er så hyggeligt at sidde og følge med i inde på Facebook, at folk de går i gang og lige kommer med deres umiddelbare reaktioner på bogen. Jeg skal bare passe på, at jeg ikke læser den for hurtigt, for jeg synes nogle gange godt, det kan være lidt antiklimaks, hvis jeg bliver færdig med bogen lang tid før de andre. Men jeg tror faktisk, jeg vil lytte en lille smule til den nu, inden at jeg skal afsted. Jeg skal nemlig ud og spise med to veninder i dag. Så kan det være, at ham her også lige skal have lidt opmærksomhed, inden jeg forlader igen.
I morgen der kommer de til at stå på arbejde, og så har Edith en legeaftale herhjemme, så jeg skal have to børn med hjem fra fritidshjemmet. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg tror ikke, jeg får lyttet til så meget i morgen de næste par dage. Og så er det jo stor bededag på fredag, og ja, fuldt program i weekenden. Vi skal holde loppemarkedet på lørdag. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er simpelthen så hyggeligt. I vores gade, der har vi loppemarkedet. Jeg skal primært sælge bøger. Jeg havde taget lidt bøger med sidste år til loppemarkedet, og der blev overrasket over, hvor meget rift der var om de bøger. Altså, det var virkelig det, som folk sådan gik efter, så det er bare gået all in. At hver gang jeg sådan, så ruder ret meget ud i min bogreol, og så finder jeg bøger frem, som jeg kan sælge. Jeg ved ikke, hvornår jeg får tid til at tjekke ind igen, men som sagt vil jeg prøve på at spare lidt på bogen, så jeg ikke bliver færdig med den alt for hurtigt. Tid til et lille check-in. Jeg sagde i min sidste check-in, at jeg ville holde en pause med bogen. Det kunne jeg ikke rigtig holde. Jeg har ikke læst den færdig, men jeg har heller ikke sådan frygtelig meget tilbage. Og jeg kom igennem de der meget hårde scener, som jeg lige sådan skulle tage en dyb vejrtrækning, inden at jeg læste. Og der har også været nogle kraftige reaktioner inde i bogklubben. Altså folk reagerer virkelig på læsningen af denne her bog. Det er en bog, der virkelig berører folk, og det er fedt at se, hvordan at der er kommet gang i diskussionen. Jeg vil ikke læse noget op af diskussionen lige nu. Det tænker jeg, at når jeg er færdig med bogen, vil jeg begynde at samle lidt sammen, hvad folk de mener og synes om den. Og så tænker jeg også, at allersidste videoen, der vil jeg komme med nogle forslag til, hvad man ellers kan læse. Jeg går nogle lidt travle dage i møde, og jeg skal også egentlig lidt filme en anden vlog samtidig med den her vlog, fordi jeg er inviteret til et Murakami-arrangement om 2 dage, og jeg har noget, jeg skal læse i den forbindelse, og jeg tænkte, det kunne være sjovt at skyde en vlog. Så jeg kommer nok til at holde en lille pause i denne her vlog. Altså, jeg har virkelig et tæt program, tæt pakket program her det næste lille uges tid. Så der får nok ikke tid til at tjekke så meget ind, men det betyder ikke, at jeg holder pause i bogen. Den vil stadigvæk køre som lydbog. Og jeg skal faktisk til at lytte lidt i den her nu. Jeg skal ned og hente min datter, og jeg vil spacere. Det er nu et godt stykke tid siden, jeg blev færdig med Min Mørke Vanessa. Fabelagtig genlæsning. Virkelig, virkelig god bog. Ja, han må ikke. Især så synes jeg, der var nogle ting her ved genlæsningen, der slog meget ekstra hårdt. Jeg kunne bedre se her anden gang, eller så havde jeg bare glemt fra første læsning, hvor gennemført beskrevet det egentlig er. Altså, hvor gennemført hans grooming er, og hans manipulation af Vanessa. Og det er også noget, som folk i bogklubben virkelig har reageret på og har snakket meget om. Og det, der egentlig er sådan så velskrevet ved bogen, det er, at mens man læser den, det er som om, at man som læser selv lidt falder for groomingen, at man selv lidt begynder at læse det som en kærlighedshistorie, hvilket det ikke er. Men så jeg et interview med forfatteren, hvor at hun faktisk fortæller, at hun begyndte at skrive bogen som 16-årig, og hun oprindeligt skrev den som en kærlighedshistorie, fordi hun var sådan fascineret af romanen Lolita og Lolita-konceptet, og så skrev hun den her historie som en kærlighedshistorie. Og så det var senere, hun så har fået den her nye vinkel på, men det er måske også derfor, den slår så stærkt. Vanessas opfattelse af, at det er en kærlighedshistorie, slår virkelig igennem, for den er skrevet af en 16-årig, de her dele her, skrevet af en 16-årig, som om det var en kærlighedshistorie. Det er ret fascinerende. Så der er også været noget diskussion inde i bogklubben, om hvorvidt han sådan, er en rutineret groomer, eller om han er sådan mere
spontan, om han selv sådan, altså om han er klar over, hvad det egentlig er, han gør. Så vi får ikke historien fra hans synsvinkel, men jeg synes, at altså, enten så er han bare virkelig dygtig naturtalent til grooming og manipulation, eller også så er det mere bevidst. Der var især en detalje sådan hen mod slutningen, den sidste halvdel af bogen, som slog mig. Og det er, at han snakker om kvinder, der betragter sig selv som ofre. Kvinder, der sådan står frem og fortæller om seksuelle krænkelser, at de er ofre, og at man først har gjort det, så vil det her offerrolle sidde på en resten af ens liv, og man vil aldrig kunne få det væk igen. Og han også taler meget ned på det der med at definere sig selv som et offer, og det er at gøre sig selv svag. Så det er jo også meget manipulerende, at hun ikke skal tage den offerrolle på sig, hvilket ville betyde, at hun ville kunne kalde ham ud for, hvad han var. Det ville gøre hende selv sårbar og mindre værdi, både i hans øjne og i hendes øjne. Fordi han har manipuleret hende. Det er hold kæft, det er gennemført. Uhyggeligt gennemført. Lad mig lige læse noget op, som nogen i bogklubben har skrevet om det her med manipulation. Ja, det er utroligt godt skrevet. Man er helt inde i Vanessa. Jeg har visse erfaringer med manipulerende mennesker, og det var helt tydeligt for mig hele vejen igennem, hvad der foregik. Men også, hvordan det ser ud inde i Vanessa. Manipulation er sublimt, når man har opnået, at den manipulerede manipulerer sig selv. Og det er det, jeg ser i romanen. Vanessa er så meget i hans vold, at hun selv bidrager til at blive manipuleret. Skræmmende. Ja, virkelig skræmmende. Og det er jo også, han fortæller hende jo denne historie om, hvordan deres forhold er. Den historie fortæller hun sig jo sig selv. Det er også, hun gør for at beskytte sig selv. Hun fortæller historien om, at det er en kærlighedshistorie. Så der er en anden, der tilføjer. Et mesterværk, som i den grad afdækker, hvad grooming gør ved børn og unge mennesker. Vanessa siger det selv, at det er fantastisk at blive groomet, for man bliver set og elsket. Alle voksne mennesker burde læse den her bog. Ja, den er meget ubehagelig, og jeg ville faktisk ønske, at jeg ikke havde lyttet til den, men læst den som bog i stedet, så ville jeg have skimmet hen over visse passager og skånet mig selv for det værste. Er der mon en pris for bedste bog om psykologiske spil? For den burde give sig den her forfatter. Jeg har kvalme, jeg har armene oppe, jeg jubler, jeg græmmes, og jeg vil aldrig hverken læse eller lytte til den igen. En anden ting, som jeg husker som meget stærk ved læseoplevelsen, både første gang og anden gang, jeg læste den, det var den her periode med Vanessa som voksen, der sidder og kigger tilbage på det her, og hun går til psykolog, og hun har dialoger med sådan bekendte og med sin ekskæreste, og alt det her MeToo kommer op i medierne. Hvordan at hun bare ikke har nogen sådan erkendelse. Hun nægter at erkende, hvad der er, der er sket. Altså hun siger også selv sådan, jeg har bare virkelig brug for at tro på, at det er en kærlighedshistorie. At det er som om, hun sidder fast i den her verden, som han har bygget op for hende. Og hun kan ikke komme ud af den, og hun fastholder sig selv i den, fordi det er det, hun har bygget hele sit liv op på. Det er simpelthen så godt fremført. Og det er sådan, noget jeg sådan har oplevet sådan begge gange i læse bogen, det er, at hver gang hun havde en samtale med psykologen eller nogle andre om det her, jeg sad sådan på kanten af stolen og sådan hæppede på, sådan, kom nu, forstå det, nå den erkendelse. Og samtidig også, det bliver rigtig, rigtig hårdt, hvis du gør det. Lad os kigge på nogle afsluttende kommentarer. Jeg har bedt folk om at give stjerner fra 1-5 ind i bogklubben. Det endelige resultat er ikke helt klar endnu, det kan jeg smide op her. Og her er nogle af de ting, som folk har skrevet. Tak, Gitte, for at have udvalgt denne bog. Og sikke en start på en ny bogklub. Ja, helt enig. Det er den bedste roman, jeg har læst i et godt stykke tid, og længe siden jeg har været så investeret i en fortælling. Kan ikke komme i tanker om noget, som jeg vil ændre ved bogen. I mine øjne er det et mesterværk, og kan kun give 5 stjerner. Jeg havde aldrig selv valgt den, er beriget af læsningen. Jeg giver den 5 stjerner. Det var virkelig en overraskelse for mig, hvor vild jeg var med bogen. Da jeg havde læst cirka en tredjedel, overvejede jeg at stoppe, fordi den simpelthen fik mig til at føle så dårligt tilpas. Men jeg er glad for, at jeg fortsatte, for de aller værste scener er nok starten af forholdet. Virkelig god bog, som jeg er glad for at have fået til min læseoplevelse. Havde nok aldrig selv opdaget, den eksisterede, men den ligger i så god tråd med Lolita, som vi læste for nogle tid siden, og som var en kæmpe læseoplevelse. Og det er jo fantastisk at se, hvor mange, der siger, at de ikke ville have læst den, hvis det ikke var på grund af bogklubben. Og det er jo det, som er sådan hovedformålet med alt det her, det er, at jeg skal få folk til at læse nogle bøger, de måske ikke ellers ville have læst. Så vil jeg slutte af med at komme med en anbefaling til
anden læsning, hvis der var, man godt kunne lide min mørke Vanessa, og synes, det er et interessant emne. Den første, jamen, den siger jo sig selv, at det er jo Lolita af Vladimir Nabokov. At det er, hvis man synes, at det var interessant, og man interesserer sig for litterær og klassisk litteratur, så synes jeg, det kunne være en rigtig god idé at prøve at læse Lolita. Det er også en sproglig, meget, meget flot læseoplevelse. Den er dog lidt tung, og den kan være ret hård at læse, og jeg tror også sagtens, at man vil kunne få meget ud af at se filmen i stedet for. Den nyeste filmatisering, som alligevel har over 20 år på banen, det er den med Jeremy Irons. Jeg tror, den ligger inde på filmstriben, så man kan logge ind med sit bibliotekslogin og se den. Det er en ret god film. Og så en forholdsvis ny bog, der hedder Vladimir. Jeg kan ikke huske, hvad fatteren hedder, men bogen er her. Vladimir, den handler også om MeToo, også med en lærer, der bliver beskyldt for seksuelle overgreb. Men denne her gang får vi historien fortalt fra hans kones synsvinkel. De har været i et åbent forhold, og han har løbende haft kærester blandt hans studerende gennem 20 år eller sådan noget. Og så pludselig kommer der nogen, der anklager ham for at have udnyttet dem. Det er ret interessant sådan at få historien fra hendes synsvinkel. Hvordan betragter hun det her som overgreb? Hvad har hun egentlig tænkt om de her forhold? Og også sådan den måde, andre de ser på hende. Fordi det, der også er sagen, det er, at de begge to er professorer. De underviser begge to på det samme fakultet. Hvordan at folk de sådan ser på hende med, at hendes mand er blevet beskyldt for de her ting, og hvordan at mange af de yngre studerende, hendes kvindelige studerende, som jo kender til det her, og som ved, at der er en sag om det her, hvordan at de siger til hende, at hun ikke skal finde sig i det, og hun skal gå fra ham. Så er feminister på en helt anden måde, end hun er. Super interessant bog. Der er også en del af historien, som handler om noget helt andet, og det er, at der kommer en ung, mandlig underviser, som hun så bliver fascineret af, som er meget yngre end hende. Hun er måske 50'erne hende, vores hovedperson. Og så bliver hun meget seksuelt tiltrukket af den her yngre underviser. Og så handler den også meget om, hvordan hun har det med sin egen krop, som en ældre kvinde, med skønhedsidealer og seksualitet. Bogen kapper lidt over i slutningen. Jeg kunne virkelig ikke lide slutningen. Men det er altså den første og tredje del er en virkelig interessant læseoplevelse, som jeg varmt kan anbefale derude. Jeg havde faktisk tænkt, at den måske skulle være månedens bog, en bog her i bogklubben på et tidspunkt, men slutningen, jeg ved ikke, jeg har lidt svært ved at sætte folk til at læse den, jeg selv har det lidt ambivalent med slutningen. Det må I godt lige smide en kommentar nedenfor, hvordan har I med det, sådan, hvis jeg synes, at bøgerne er sådan 100% perfekte, eller er det okay, de kun er 70% perfekte i min optik, når jeg anbefaler dem og sætter folk til at læse dem. Godt så må lige høre jeres mening, sådan en kommentar. Så vil jeg også anbefale, hun bad selv om det, af Louise O'Neill. En meget relevant bog om seksuelle overgreb og sociale medier og slut-shaming. Det er en roman om en 18-årig pige, som er sådan den populære pige på skolen. Alle piger vil gerne være hende, og alle drenge vil have hende. Og hun er til en fest, hvor hun drikker sig i hegnet og tager en masse stoffer. Og får et blackout. Og næste dag, så er der publiceret billeder af hende på internettet, hvor at der er en masse forskellige drenge fra festen, der har sex med hende. Altså voldtager hende. Romanen er skrevet før, at der var fokus på samtykke. I dag, der ville man med det samme have kunne se, det her, det er en voldtægt. Kvinden er bevidstløs. Det var der ikke på den tidspunkt. Og vi hører så om hendes reaktion på det her, der er sket, som hun ikke kan huske, men hun kan se billeder af. Hendes afstandstagen fra at ville gøre en sag ud af det. Den slutshaming, den ydmygelse, hun møder på skolen og i medierne og bare når hun går i supermarkedet. Og hvordan det sådan lidt er ude af hendes hænder, fordi at billedet er derude. Alle har set. Og hvordan der bliver kørt sager op med det, og hun også lidt sådan bliver beskyldt for at ødelægge drengenes liv. Det er ikke nogen rar læseoplevelse, men hold kæft, hvor er den vigtig. Helt vildt. Den er så velskrevet. Og en af de geniale ting ved den, det er også, at vores hovedperson, hun er ikke nogen sådan karakter, man sådan specielt godt kan lide. Man er ret sikker på, hvis det var en anden pige, som
det her var sket for, og hun havde set billederne, og så ville hun være dem, der skrev, ej, hvor er du klam, din lyd, og så ville hun selv være sådan slut-shamende over for den person. Og det er det med Louise O'Neills karakterer, de er altid sådan lidt unlikable, men også meget realistiske. Super, super god og relevant roman, som alle burde læse. Den sidste, jeg vil anbefale, det er Know My Name. Det er et memoir, skrevet af hende, jeg ved ikke, om I kan huske den sag, der har været på, det var Harvard, hvor at, der var en pige, der havde drukket sig i hegnet til en fest og havde blackout og vågnet op på hospitalet dagen efter. Hvor at, hun får at vide, at der er en, der har begået seksuelt overgreb på hende. En ung mand, der har været til festen, har begået seksuelt overgreb på hende i en busk og er simpelthen blevet bustet af to svenske turister, der kommer forbi og som holder ham nede og får fat i politiet. Og så handler den meget om retssagen. Og om, hvordan at han bliver glorificeret, og han bliver gjort til et medoffer, og hvordan at både han og universitetet bare sådan nægter at tage nogen som helst form for ansvar for, hvad der skete. Den handler meget om voldtægtskultur. Den er så sindssygt god. Altså virkelig, virkelig interessant. En øjenåbner på så mange punkter. Og man kan lytte til den gratis, den ligger inde på Libby, du hører den som lydbog, hvor det er forfatteren selv, der læser den op, og hun gør det simpelthen så godt. Den er så godt skrevet, det er helt vildt. Please læs den, den er så god og så relevant. Så vil jeg nævne en bog, som jeg ikke har læst, og som jeg ikke husker, hvad hedder, det går skide godt. Men det er faktisk Kate Elizabeth Russell, der har skrevet et essay i en essaysamling, som er... Essays, der handler om Lolita, og måske sådan mere moderne syn på Lolita. Jeg vil bare gøre opmærksom på, at den bog eksisterer ude i verden, og hvis man gerne vil dykke mere ind i det her emne her, så tjek den ud. Jeg kunne godt tænke mig at tjekke den ud på et tidspunkt. Jeg synes, det lyder interessant. Jeg håber, at I har nyt at følge med, og jeg håber, I kan lide det her koncept med, at, at jeg laver vlog over de bøger, vi læser sammen i bogklubben, og lidt tager bogklubbens medlemmers mening om bogen med i det. Jeg kommer bestemt ikke til at gøre det hver gang, fordi det er alt for tidskrævende, og jeg kan også godt tænke mig at lave andre vlogs, men en gang imellem tænker jeg, at det er noget, jeg godt kunne finde på at gøre. Hvis du har set med så længe, tusind tak for din tålmodighed. Så håber jeg, at hvis du ikke allerede er med i bogklubben, så meld dig ind. Tilmeld dig nyhedsbrevet. Alle er velkommen. Og hvis du har læst Min Mørke Vanessa, så håber jeg, at du har fået lyst til det, for det er en super god og vigtig og interessant bog. Ja, vi ses i min næste video.